Hvad så? Du har ringet til Mathias. Bare lad være med at ligge en besked. Vi ses. Jeg var ude med Hjalte i går. Han hjalp med at lede efter Sofia. Det var faktisk virkelig sødt af ham. Så prøvede jeg at spørge lidt ind til jeres venskab, men han havde ikke rigtig lyst til at snakke om det endnu. Så i dag skal han møde i poolen, så jeg kan prøve at lære ham at dykke. Jeg ved seriøst ikke, hvorfor han bliver ved med at vise så meget interesse for det. Hvad det er, han vil med mig. Du vil nok også synes, det var sygt mærkeligt. At din lille søster og din bedste ven lige pludselig begynder at hænge ud sammen. Men det er altså kun fordi, jeg skal have nogle svar af ham. Og jeg elsker dig, Mathias. Det skal du vide. Vi skal nok lave det. Ja. Yeah. Så kan vi bare tage det roligt. Vi kan bare sætte det ind i bagefter, ikke? Jo. Men humanisme? Okay, så tænker jeg, at vi lige tager måske sådan et vision board. Åh ja. Nå ja, ej, det er pisket. Et vision board? Jeg har bare lige brugt det. Det er mega godt. Nej. Jo, humanisme, det sætter lige gang i tanken. Mener du det? Ja. Det er jo bare spild af tid. Ej, prøv at se, så kan jeg for eksempel kommer skrive, aldrig nogen steder. Så kan jeg skrive menneske? Ja, pissegodt. Ja, pissegodt. Menneske, humanisme. Så siger jeg fodbold. Hvad? Du, altså, er det seriøst det, du kommer i tanke om, når du tænker på humanisme? Ja, jeg siger, jeg skal åbne mit sind. Jamen. Så tænker jeg fodbold. Nej, men det har humanisme. Er det det, du tænker på, når du først tænker på humanisme? Ja, ja. Altså sådan humanisme, mennesker, fodbold. Skal vi lige snakke sammen? Altså lige nu, eller hvad? Ja, nu. Okay. Hvad så? Næste gang, du slår op med nogen, og får det til at lyde som om, at du har brug for en pause, så vær fucking ærlig. For jeg ved godt, du har bollet med Asger. Hvordan ved du det? Det er lige meget. Nej, hvem har sagt det? Det er ikke det, det handler om. Jeg synes, det er mega dårligt at sige, at folk går og spreder rygter. Det er jo ikke rygter, hvis det passer. Nej, men det er mega grænseoverskridende, at folk føler, at de har ret til at blande sig i vores privatliv. Ja, men der er ikke ret meget privatliv tilbage, hvis du alligevel boller mig. Jeg synes bare ikke, det er i orden, at folk... Jeg er ikke dum. Du kan lige så godt bare være ærlig. Alle siger det. Jeg ved, at det passer. Altså, jeg har vildt gerne ville sige det til dig. Og det var slet ikke meningen, at det skulle ske. Men det var kun én gang, Hjalte. Flot. Kun én gang. Sådan. Jeg vil virkelig gerne have sagt undskyld til dig, men jeg har bare ikke vidst, hvordan jeg skulle gøre det. Og ja, undskyld, Hjalte. Der var nok ret mange, der var bange for Hjalte, fordi altså, Hjalte er ret voldelig. Han var typen, hvor at når det først slog klik for ham, så kunne han altså, ja, så kunne han slå et andet menneske ihjel, hvis det var det, han ville. Men han har aldrig nogensinde været voldelig over for mig på nogen måder. Men jeg kan huske, da vi var yngre, og Hjalte gik til ishockey, der skete det nogle gange, at det bare slog helt klik for ham.
Og så var der bare intet, der kunne stoppe ham, og han har også flere gange sådan slået sine medspillere så voldsomt, eller sine modspillere så voldsomt, at de er blevet indlagt og alt muligt. Og det er virkelig, når Hjalte er sådan helt op i det røde felt, så skal man virkelig passe på, hvad man siger til ham. Fordi at siger man bare én ting forkert, så er der bare ingen vej tilbage. Se, du klarer det også op. Ja, men altså, hvad sker der lige for, at det skifter så meget? Så snær det, så snær det ikke. Ja, det er ret vildt. Jeg er så virkelig ked af, at jeg sagde det der i går. Ja, det er okay. Hvad har du tænkt dig at gøre ved det? Ikke en skid. Jeg er ligeglad. Nå, okay. Godt nok noget andet end Thailand, det her. Ja, men det er en god øvelse. Men altså, skal jeg så bare ligge og slappe af? Bare være stille. Okay. Altså, hvordan... Hjalte. Altså, hvordan slapper du af i det her? Jeg har musik nogle gange. Musik? Ja. Hvad for noget musik? Nylon, faktisk. Nylon? Ja. Okay. Altså, kan man godt drikke til nylon? Hold da kæft. Så vær stille. Nova... Ej, Hjalte, du har ikke engang været stille i 10 sekunder. Nej, men sådan helt seriøst, Nova. Er det ikke... ikke Sofia derovre? Hjalte, hav min telefon, og så ring til Alberti, og så har du nogle tæpper, okay? Er der sket noget? Er du okay? Ja. Hvordan er du kommet herhen? Der var en eller anden mand. En mand? Ja. Hvilken mand? Jeg aner ikke. Alberti, hun kommer nemlig lidt. Og Hjalte, han henter tæpper. Skal det nok gå, ikke også? Sofia var jo forsvundet ind i den her skov. Og... ja, pigerne sagde, altså Isabel og Signe, de sagde jo bare, at hun var gået efter Hjalte. Og så tror jeg, ja, så havde hun mistet Hjalte af syne, og pigerne kunne ikke, der var ikke nogen, der kunne finde hende jo. Fordi hendes mobil, ja, den var død, så. Ja. Jeg ved jo ikke rigtig, hvad man skal tro på, altså. Han sagde jo bare, at han var samlet, altså sød og samlet hende op. Altså, jeg ved sgu ikke, om hun ville sige, hvis der var sket noget. Det var da meget fedt, at hendes forældre var søde. Ja. Det er jo fedt, de er kommet tilbage. Ja. Så de kan hjælpe lidt med Sofia. Ja. Ja. Men hey, tak for at hjælpe. Selvfølgelig. Det var vildt dejligt, du gad. Ja, men altså, bestod jeg egentlig min eksamen? Vi er nu slet ikke i gang med eksamen, noget hjælp. Okay. Hej. Hey, tak for i går. Tak for hjælpen. Hey, selvfølgelig. Ja. Og hun er kommet godt hjem nu. Ja, det er hun i hvert fald. Så det er mega dejligt. Jeg tror, jeg smutter ned til de andre. Fik du talt lidt med hende? Ja. Eller... hun sover. Hun er mega træt, og det hele var lidt... kludret. Men jeg fik snakket lidt. Sagde hun noget om en mand? Ja. Og hun sagde, at han havde hjulpet hende med at finde hende til dig. Men hun nævnte sammen med alle mulige andre ting, så jeg ved ikke. Skal hun så tjekkes? Ja. Det skal hun.
Skal vi ikke bare gå hjem så? Hjem til dig. Jo, men jeg vil nok gerne lige sige tak til dem, der står dernede for at hjælpe med at finde ind i går. Okay. Så vil du bare lige sige til, når vi skal smutte så. Okay, det er i hvert fald en aftale. Hej. Tak for i går. Tak fordi I gad at hjælpe, ikke? Selvfølgelig. Det var så lidt. Og hun er hjemme nu? Ja. Dejligt. Så det er virkelig rart. Ja, det er godt. Men selvfølgelig. Tak for hjælpen. Hej. Ja, jeg ville bare lige sige. Tak fordi I gad at hjælpe i går. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det er godt, hun er kommet hjem. Ja. Ja, helt sikkert bare. Ja. 2 dage og sådan. Ja. Har det ikke også været rent kaos bare sådan derhjemme? Og... Rent kaos, ja. Fordi vi slet ikke har vidst noget jo. Nej. Og kunne ikke kunne få kontakt til hende, fordi hun ikke har nogen mobil. Ja. Hej. Ej, det kan godt sige. Hej, gør det godt. Hvad så? Det er rigtig samme faktisk. Det er hyggeligt. Hej så. En dejligst til musikken. Næh, jeg kan måske høre en soulmate derude, der bare har sat nylon på. Det er nice. Fuck, de er dårlige. Fuck, ja. Yeah. Det er så lidt ondt at se på. Har du egentlig fået snakket med Hjalte endnu? Ikke lige om Mathias. Nej. Sofia sagde, at han var i din pool. Nå. Da jeg kom hjem, så sagde hun det. Ja. Det var han i din pool. Det sagde jeg også. What the fuck? Det er fordi, jeg lovede ham at lære ham at dykke. Okay. Hvorfor har du gjort det? Det ville han gerne. Han ville gerne ud og finde skatten. Ej, det mener du ikke. Jo. Is that all? En skat. Du kan ikke. Ej, jeg havde det. Også håbet lidt, at han ville måske fortælle det der, jo. Ja. Med Mathias. Og hvornår skulle han gøre det så? Når vi lige fik tid. Der har jo ikke rigtig været tid til det. Nej. Hvad? Havde så en eller anden aftale, eller? Ja. Aftalen var bare, at jeg lærer ham at dykke, og så fortæller han mig, hvad der sker med Mathias. Ja. Og det er noget, I har snakket om, at det er så, det fungerer. Det håber jeg da i hvert fald, at det er. Så hvor er de dårlige? jeg siger bare, at vi kunne være meget bedre. Kunne vi det? Det kunne vi helt klart. Men skulle vi ikke forbi Sofia, eller hvad? Tjek om min mor siger, hun vil ringe. Min mor stod op, og hun har ikke ringet nu. Så. Det kunne vi jo godt. Some time to kill. Jamen, så kan vi det godt. Jamen, vi kunne fucking smadre den. Oh yes. Efter at Hjalte og Malou de slog op, så Hjalte han gik bare helt ud af den. Og der var ikke nogen, der sådan rigtig kunne styre ham, og sådan, han var bare lidt over det hele. Og så der var der selvfølgelig Nova, og sådan, hun kunne sådan en gang imellem sådan lige lægge lidt en dæmper på, men det var bare stadig helt sindssygt med ham.
Hvad fuck er det, du har gang i, Hjalte? Jeg ved det ikke. Jeg skulle aldrig have fortalt dig det. Hvis du mindst ikke går rundt og lovede omkring mig. Der er jo ikke rigtig kommet noget godt ud af det. Nå. Jeg skulle bare se, om du var okay. Jeg går tilbage til pigerne. Jeg vil gerne vide, hvad der skete med Mathias. Altså. Mig og drengene, vi skulle ned og mødes med Mathias Valmindsø. Han er lige ved at dykke. Og så var jeg så, han lige havde været sammen med dig. Han var i fucking godt humør. Og det var han altid, når han var sammen med dig. Men så skulle vi ud på broen og drikke nogle øl. Og vi blev fucking fulde. Og så, da det var blevet sent, ringede vi efter en taxa. Og pakkede alt vores lort sammen. Og så, da vi kom op til taxaen, havde Mathias glemt et eller andet, så han løb jo tilbage. Og efter der var gået noget tid, så gik jeg ned for at finde ham. Og i det, jeg kommer ned, så ligger han ude i vandet. Altså, det var fucking mørkt, og han var virkelig fuld. Og vandet var også vildt koldt. Så ved jeg det ikke. Ja.